Godmorgen. Det er tirsdag. Det er dag 4. Jeg er på vej mod Dijon i Frankrig og kører fra Trier nu her. Klokken er 8:02. Det har været en hyggelig morgen. Så jeg glæder mig. Det ser ud til, at det ikke bliver nær så varmt som i går. Lad os håbe det. Så stay tuned. Så er vi 5 minutter uden for byen i Trier. Hvilken vidunderlig natur. What a magnificent sight. Lige nu der brager Hans Zimmermann ud i ørerne på mig. Og det er temaet for Da Vinci-ministeriet. Ikke ministeriet, men ministeriet. Det er simpelthen den bedste måde at starte på. Vi er i Metzel. Det er en by, der ligger meget, meget, meget tæt op ad den der Luxembourgs grænse. Forholdsvis en stor by. Så er jeg lige et lille hjørne af Luxembourg her. Jeg skal slet ikke prøve at udtale byens navn. Men det står der. René, den her til dig. Lige frem. Det er jo en Lidl! Det er faktisk den første, jeg ser på 4 dage. Så skulle vi ikke tage ind og handle. Så er vi langt om længe nået til Frankrig. Jeg var lige 8-10 minutter i Luxembourg. Og nu er jeg i det sydøstlige Frankrig. Og har fået handlet en Lidl, og må bestemt sige, den kan UK'en scores til verdens dårligste Lidl, by far. Men jeg fik det, jeg skulle have, så helt dårligt kan den jo ikke være. Så er vi tilbage efter frokost, som blev holdt på en lille sød resteplads. Indtaget 2 nektariner, lidt mentos og lidt vand. Det var hvad vores Lidl kunne byde på. Så er vi kommet til Nantes, tror jeg udtaler det rigtigt. Der er også en fodboldklub, der hedder det. Så har vi selvfølgelig ramt en traktor. Det er simpelthen bare en gave. I 25 grader varme. Det er lækkert. Nej, vi skal ikke klage.
Der er ved at køre en skov i Frankrig. Det er René. Undskyld, hvem er det? Hej Torben. Hvad? Ah, hvad så der, mand? Så kom vi til Dijon i det sydlige Frankrig. Jeg mangler 50 minutter. Så skulle jeg gerne være ved der, hvor jeg skal overnatte. Det håber vi i hvert fald. Det her, det skulle så være Garmin's adventure routing. Det må man sige, det er. Det skulle være ruten med en masse sving.